ud og vand over det. Ja. Hvad er der? Kan du ikke bede? Jamen, Birdie, du bliver her så også, fordi jeg har fået dig. Thank you.
jeg tænkte. Okay. Se så lige nu, hvor er det, du bliver. Hvad er det, du er? Lad os se. Thank you.
great joy. Thank you.
til artisterne på Twitter. Det er dog en tur. Thank you.
sjovere. Ja. Okay, so we'll continue.
Supermassive Red Dust 3.